Ja. Hej. I de næste 5 minutter, der vil jeg prøve kort at forklare, hvordan man bygger en god skriftlig aflevering op. I en skriftlig aflevering er der altid nogle elementer, man skal have med. Man skal altid i dansk aflevering kunne redegøre, analysere, tolke. Derudover, så er det altid en god idé at skrive en indledning i begyndelsen af sin opgave. Og hvad er en indledning? En indledning, det er noget, hvor skribenten skriver noget, der gør, at læseren får lyst til at læse videre. Samtidig så får man et indblik i, hvad denne opgave den handler om. Et godt eksempel på en god indledning kunne være sådan noget her. Opgaven handler om et billede, der er blevet malet af Claude Monet, der hedder Woman in the Garden. Og hun skriver kort, den her skribent: menneskeheden har altid ladet sig underholde af kunst, heriblandt malerier. De første malerier, vi kender til, er hulemalerier. Og man har i alle tidsalder haft forskellige måder at udtrykke sig på, hvad der rører sig i samfundet på det givne tidspunkt. Her giver hun en lille introduktion til, okay, nu skal vi altså besøge det her, det handler om malerier, og det handler om forskellige tidsalder. Desuden så skriver hun om, hvad for en genre vi er i. Vi er i romantikken. Og hun skriver om, hvad maleriet det hedder, det her Woman in the Garden. Kort fortalt, en indledning, hvor at skribenten giver læseren lyst til at læse videre, og samtidig giver et indblik i, hvad opgaven handler om. I redegørelsen redegør skribenten for, hvad det er for en tekst, vedkommende analyserer, hvem der har skrevet den, hvad den handler om, og hvilken periode vi befinder os i. Det kunne for eksempel være denne tekst. Novellen Polterabend handler om Eva og Simon, som skal giftes. Derfor har vennerne, både Evas veninder og Simons venner, planlagt en polterabend for dem. En kort forklaring af, hvad handler den her tekst om. Det er redegørelsen. Indledningen må maks være 15 linjer. Redegørelsen må maks være 20 linjer. Kort fortæl, hvad handler den her tekst, du har analyseret om? Hvem har malet, skrevet eller lavet den? Og hvilken periode befinder vi os i eventuelt? I analysen er der 4 elementer, du skal være opmærksom på. For det første skal du være opmærksom på, at du bruger nogle relevante begreber til at analysere teksten på. Desuden der skal du være opmærksom på at droppe alt, hvad der hedder overskrifter i din tekst. Det vil sige, at jeg giver et eksempel på, hvordan en opgave med overskrifter ser ud. Det er en overskrift, personkarakteristik, personkarakteristik af betjenten, miljøanalyse, tredje person fortæller, komposition, sprog. En rigtig rodet opgave kommer det her til at fremstå som, og en opgave, hvor fortælleren eller skribenten ikke giver læseren lyst til at læse videre. Det er jo bare en opsummering. Dansk, der er et humanistisk fag, vil gerne have bløde opgaver med lange afsnit, der gør, at vi får en organisk produkt ud af det. Så ingen overskrifter. Igen, husk, brug kun relevante begreber. Vi gider ikke læse om nogle begreber, du kan, men der ikke har nogen relevans i forhold til den her tekst, du skal analysere. For det tredje, der skal du huske at forklare for læseren, hvordan begrebet bruges, og hvilket begreb vi har med at gøre. Et godt eksempel er her. Det er vigtigt at kigge på kompositionen i maleriet. Komposition betyder billedets opbygning. På en linje, der har skribenten forklaret os, hvad der er vigtigt at kigge på i netop det billede, vi har med at gøre her. Og samtidig så forklarer vedkommende også i en meget kort bisætning, komposition betyder billedets opbygning. Altså, hvad betyder det begreb? Så kan skribenten så på de næste linjer med rygdækning, fordi vi ved nu, hvad det er for et begreb, vi arbejder med, så kan vedkommende fortælle, hvordan det her begreb det bruges i det her maleri.
Yes. Derudover så er det vigtigt at for det fjerde, at du bruger citater og referencer korrekt. Hver gang du har lavet et element, du mener, der er vigtigt, hævet det ind, så kunne du skrive, der bruges billedsprog i teksten, hvilket blandt andet ses her, parentes start, hendes kind er rosenrød, parentes slut. Når du allerførste gang hiver et citat ind fra en tekst, så skriver du, hvem der har skrevet det. Det har Aarstrup. Hvornår har han skrevet det? Det har han 1848, leger vi. Og når det er et digt, så behøver du ikke skrive, hvilken linje eller hvilken side det er fra. Hvis det var en novelle, så skriver du først CS. Du skriver kolon. Det er side 2. Undskyld, det er med stort. 2. Og det er en linje. 7. Det er vist en novelle. Men nu når det kun er et digt, så overstår 1848 nok. Det er første gang. Efterfølgende så bruger du ibid, og det ser sådan her ud. Igen, du vil hive citat frem. I hendes blik er der en afgrund. Nu har du refereret til Aarstrup en gang, så behøver du ikke gøre det hver gang. Så skriver man bare IBID, punktum og parentes slut. Det betyder, at jeg refererer til det, der stod tidligere. Og dermed sagt, at hvis du så kommer en anden, hvis du skal lave to analyser, analyse af to forskellige, så er du nødt til, når du refererer til en ny, at skrive den nye. Det kunne for eksempel være L eller O. Connor. Hvornår han skrev den? 1998. Og side, eller hvis det nu også er et digt, kun det her. Yes. Til sidst, i din tolkning, der har du analyseret en masse elementer, og de elementer, dem prøver du at finde frem til, hvordan tekstens tema det er, ud fra de elementer, hvordan tekstens tema er. Til sidst, i en perspektivering, der perspektiverer du de elementer, der er i din teksten, til den genre, den er indenfor. Det kunne være sådan her. Fordi, eller da, der er meget billedsprog, der understreger, at forfatteren er deprimeret, kan man tolke, eller kan man sætte teksten i sammenhæng med hvilken periode det nu er. Yes. Kort fortalt, det er måden, man bygger en god skriftlig aflæring op.